Hej, nu vil jeg give jer en introduktion i, hvordan man kan spille Real Bridge på nettet. Det er en hjælp til at komme i gang, hvis I aldrig nogensinde har prøvet. Så vi starter med at lukke op på hjemmesiden her. Der skriver vi, hvis ikke det er foretrukket, så skriver vi Hals Bridge Club. Det her. Og så kan man enten logge ind her på Hals Bridge Club her, eller gå direkte ned på siden, som er der i, og den hedder Real Bridge. Trykker vi her, og så har vi inde på det, der vedrørende Real Bridge, så finder vi datoen her til næste turneringsaften, og det er den 18. marts. Så klikker vi på linket her, og så lukker man op, og så går det i net, og så det første man gør, det der ser om heroppe i bjælken, der står dansk, for I kan nok se, at der står alle mulige navn her, så hvis det er dansk, så er alt tekst inde i selve systemet, så er det også dansk. Men så skriver I jeres navn, og jeres, DBF-nummer, og så trykker I på log på, og så er I ind og er klar til at spille. Og det får I lige en anvisning om, hvordan så det ser ud her om et øjeblik. Hej.